Velkommen til kl. 13.00 med DR1. I går blev det så bekendtgjort, at et serbisk arbejdsgiverpar i Nordsjælland havde haft 2 romanere ansat for 3.000 kroner om måneden. Romanerne skulle arbejde 60 timer om ugen for en løn helt ned til 12,5 kroner i timen. Samtidig skulle de bo under helt forfærdelige forhold, eftersom de skulle bo på serbernes altan i Nordsjælland. Politiet vurderer, at romanerne tabte op mod 860.000 kroner ved at være ansat for serberne. Romanerne skal nu i næste uge opgive forklaring i retten. Vi stiller nu om til Carl Jensen på Carls gård for at høre hans mening om udenlandsk arbejde. Goddag med dig, Carl. Moin! Carl, har du udenlandsk arbejdskraft på din gård? Ja, jeg har 10 fra Polen og 1 fra Danmark. Hvorfor? Jamen, der er kun polske ansøgere, så der er ingen danskere, der ansøger. De gider ikke de her jobs. Føler du, at de gør en større indsats end den danske arbejdskraft? Ja, altså, jeg føler, at polerne er mere motiveret end mine danskere. Og de overarbejder gerne, hvorimod min dansker, han er ikke så glad for det. Og de er også rigtig godt faglært, så de ved, hvad de laver. Og hvis de ikke gør det, jamen, så lærer de det meget hurtigere, fordi de har den motivation. Vil du hellere have udenlandsk arbejdskraft end dansk? Jo, jeg vil hellere have udenlandsk arbejdskraft, på grund af, at de ikke er så krævende. De kræver heller ikke lige så meget løn som danskerne, og de kræver heller ikke lønforhold lige med det samme, som danskeren gjorde. Og så er de heller ikke så krævende omkring deres arbejdsforhold, som mine danskere var. De tager det sgu, som det kommer. Betaler du danskerne lige så meget løn, som du betaler udlændingene? Jo, jeg betaler danskeren mere i løn. Danskeren får 240 kroner, men det er også fordi, han har bedt om lønforholdelse. Det udlandske arbejdskræfter, de har 160 kroner, men det er også fordi, de ikke har bedt om nogen lønforholdelse, så det kan de bare gøre, hvis de gerne vil. Hvis du fik kunne vælge mellem kun dansk og kun udenlandsk arbejdskraft, hvad vil du så vælge? Altså, det er lidt lige meget for mig, om det er en dansker eller en udlænding. Jeg vil sgu bare gerne have nogen, der arbejder for mig og ved, hvad de laver. Så det er mest den, som der er kvalificeret til jobbet, den tager jeg, og længere den ikke. Tak til dig, Carl. Selv tak. Det er ikke helt sikkert, hvor mange østarbejdere der er i Danmark på det nuværende tidspunkt, men de offentlige tal siger 81.700 cirka. Tallet er hæftigt stigende med op til 12% om året. Og nu til sport.